Hej, mit navn er Tim Saraben. Velkommen til NLP-uddannelse.dk. Det du får i løbet af de næste 3 minutter her, det er en introduktion til NLP-kursuddannelsen. Nogle af de værktøjer, de udbytter, som du kan få ved at være deltager, som for eksempel er læring omkring kommunikation, selvledelse og kunne flytte andre mennesker og skabe forandringer for dig selv og andre. Personudvikling og at du vil blive mere bevidst omkring, hvordan du virker som menneske. Så i stedet for bare at reagere på automatpiloten, bliver du i stand til at kunne ændre din adfærd i en retning af det, som du ønsker. Vi har alle sammen handlemønstre. Nogle af de handlemønstre, vi har, sætter vi stor pris på, og det hjælper os til at skabe gode resultater, til at skabe gode relationer til vores familie, til vores kolleger, til de mennesker, som er omkring os. Andre vaner, de er ikke helt, som vi ønsker, de skal være måske. Hvor vi måske ikke lever det liv, vi ønsker lige pt. Så hvordan kan vi ændre på det? Hvordan kan vi ændre nogle af de vanemønstre ved at blandt andet forstå mere omkring, hvordan hjernen virker? Fordi noget af det, der er fantastisk ved os mennesker, det er, at vi har en hjerne, som er fantastisk 1,3 kilo tung leverpostej masse, som gør os i stand til at gøre rigtig mange ting. Vores hjerte slår med 100.000 slag om dagen, uden vi behøver at tænke på det. Men det sjove er, at der er ingen af os, der har fået en brugermanual til hjernen. De fleste af os ved væsentligt mere omkring, hvordan vi skal bruge en mobiltelefon eller en fjernbetjening, end vi ved, hvordan vi skal bruge vores egen hjerne. Og det er et eller andet sted lidt ærgerligt, når vi tænker på, hvor stor indflydelse hjernen har på vores hverdag, og vores velbefindende, vores trivsel, vores oplevelse af glæde i livet, og vores evne til også at realisere nogle af de mål, som vi rent faktisk har i livet. Så hvis vi gerne vil have noget mere af det liv, som vi ønsker os, og som vi også drømmer om, og frigøre mere af det potentiale, som vi indeholder som mennesker, så vores evne til at forstå mere omkring, hvordan hjernen virker, er essentielt for at skabe de resultater. Og det ved jeg, fordi jeg har hjulpet masser af mennesker til at skabe resultater. Uanset om det har været for at løbe et maraton, om det har været for at skabe bedre salg i organisationen, eller det er at blive bedre leder til at støtte medarbejdere til at nå fremtidige mål, eller det er at komme af med en fobi, som jeg har haft de sidste 30 år, slippe af med dem på en proces på mindre end 30 minutter. Det har jeg gjort, og det har jeg gjort ikke bare én gang, men mange gange. Hvorfor har jeg gjort det? Fordi der er en struktur blandt den måde, vi mennesker vi virker på. Når vi forstår mere omkring den menneskelige oplevelse, at der er en struktur bag den, så kan vi ikke kun afkode den, vi kan også undervise i den, så andre kan få adgang til de samme metoder og blive i stand til at skabe mulige sammenforandringer. Og måske har du ønsket om at få værktøjer for, at du kan forstå dig selv bedre, og du kan støtte dig selv i forhold til din personudvikling. Det kan også godt ske, at du har brug for værktøjer og ønsker værktøjer til at kan hjælpe andre mennesker til deres udvikling. Måske er det du besteder som dit arbejde professionelt. Det kan være som leder, eller det kan være i forbindelse med, at du har måske nogle mennesker omkring dig, som du skal hjælpe til vækst eller til at flytte sig fra der, hvor det er i dag, til en eller anden fremtidig mål. Der vil du få nogle virkelig kraftfulde værktøjer, som gør en forskel. Fordi ja, det er et spørgsmål om at være mennesker. Så de virker, hvis det er mennesker, du har med at gøre. Hvis ikke det er mennesker, så kan jeg ikke garantere resultaterne. Men for mennesker, der er de her strukturer nogen, der er efterprøvet, som fungerer, og som har været anvendt på tværs af planeten, så det virker. Jeg hedder Kim Både. Jeg er på Grof Production i Hobro, arbejder som kvalitetschef, og jeg har gået taget den her practicer-uddannelse. Og det er det bedste, jeg nogensinde har gjort for mig selv. Jeg har lært en masse ting og redskaber, som jeg bruger fremadrettet. Jeg havde målet med at snakke i større forsamlinger, plus at jeg havde med kommunikation også. Jeg skulle være bedre til at kommunikere. Plus med hensyn til også forståelse for andre mennesker og lære at tænke, hvad jeg tænker som. Og der er jeg blevet meget mere lyttende. Og jamen, har fået de redskaber, som jeg synes, der er helt kanon. Altså, selv medarbejdere, jeg har sagt, at de kan se en kæmpe forandring, fra jeg startede og sådan nu. Og mine børn har nok den samme oplevelse. Skal vi ikke bare sige så? Men meget bedre forståelse for det. Jeg kan så fortælle desuden, at jeg altid haft en skræk for elevator. Det har jeg så ikke mere. Og det er nok den største oplevelse, jeg nogensinde har været igennem. Siden 5 år, jeg var 5 år, kunne jeg ikke køre elevator. Men det kan jeg nu. Så det var om den anbefaling af kursus.